især en gang, hvor jeg kom tilbage fra Idræt. Vi havde været oppe i Helsingehallerne, og så skulle jeg op her i matematik, som sådan en opsamlingsblok her. Og alle var ligesom gået hjem på det tidspunkt, og så kom jeg forbi og var indført med det der sofaer, de blå sofaer. Og så var det så rodet, de var simpelthen så ulækkert. Jeg blev bare sådan helt, det var skrald og ting, der lå i sofaen. Det var alt muligt under, det var madaffald, og det var mad, der lå ved siden af tallerkenerne. Og det var simpelthen så klamt. Jeg forstår ikke, hvorfor folk ikke rydder op efter sig. Fordi jeg synes bare, at det er så ulækkert, og det går bare, altså... Der er jo ikke nogen, der har lyst til at sætte sig der, når det så sætter derude. Service og madrester, og der måske hænger en dårlig lugt i lokalen. Det synes jeg, det påvirker mig. Jeg synes også, det påvirker mange elever. Jeg synes, det er godt at få ryddet op, fordi man simpelthen får det mentalt dårligere ud. Man bliver simpelthen syg i hovedet af at se på alt det der snot, som man simpelthen ikke kan holde ud. Det var bare så irriterende, når man kom ud efter timerne, og der var skrald over hele, så det ikke ud til side. Og der var bare bjerge af skrald. Jeg tænkte bare, det kan simpelthen ikke være rigtigt det her. Hvordan kan folk bruge så meget og bare gå fra det? Og ikke lige skænke den tanke, at der står nogle med oprydningsbager. Folk havde taget pizza her på skolen, og så var der pizzabakker og alt muligt. Ja, ulækkert. Ryd ud for helvede op. Simpelthen alle eleverne, hver gang de tager noget med udenfor, så synes jeg ret, at de kunne tage det med ind, og så de kommuner går op efter dem selv. Det er retshold, der ryddet op, og det vil også være ret, hvis folk tænker, det er længere end til spiseforkvarteret, men også tænke på, jamen der er også nogen, der skal sidde her halv time, halvanden time. Altså, vi har jo en stor drøm her fra Café Ø, som går ud på, at I begynder at rydde op efter jer selv, specielt på Fællestorvet. Vi er jo ret overbevist om, at ingen af jer lader tallerkener, knive, gafler, papir, sodavandsdåser osv. ligger og flyde på spisebordet hjemme hos mor og far.